Da jeg ramte bare den forkerte knap. Så du har virkelig taget og tænkt dig at lave en dokumentar om, hvordan det er, at man bliver tyk, eller hvad? Nu skal I bare se. De tykke mennesker kommer med fred. Du sidder bare stadigvæk og æder det flot. Det kunne jeg ikke, hvis det smager så godt. Man kan også høre det på dig. Det hjælper altså ikke på filmen, det der. Du må altid gode ting lægger ned på det. Ja, det er typisk, ikke? Nej, det er en fisk. Sådan en er sund. Det er bare ikke, når det er lakrids. Jo, det er en fisk. Okay, ergo den er sund. Det er en saltfisk. Den er sund. Det er en saltfisk. Det var den stadig sund. Man siger faktisk, at lakrids, vingummi og et eller andet er sundere end så meget andet. Er det ikke karameller så? Nej, jeg tror faktisk, det er bolsjer. Det kan være. Det ved jeg ikke. Jeg ved vingummi er sundere end alt andet, men det... Den smager så godt. Smager det så lakrids? Ej, wow! Betty! Den er så grim. Den er så dejlig. Den er grim. Det er vores barn, for fanden, du skal ikke genere. Ja, men vores barn er grimt. Det skulle da gøre til slægt, der skulle da dig på. Jeg troede ellers, det var din fars skyld. Ja, det er rigtigt. Men jeg synes, den er meget nul. Jeg synes, den er så grim. Det er fordi, den ligner dig. Og så er det tæt på, at Mickey Mouse og pornomusen ligger i ske derovre. Man kan ikke se dem på filmen, så det hjælper ikke. Der er kun lysen fra computeren. Se mennesker, der kan I se, hvor fed hun er. Hun rykker hele sofaen med, når hun danser. Det kunne en vej idiot, der gør. Så er det Jose. Ej, men Jose, hun er jo så tynd. Okay, det er du faktisk også på den her film, så det hjælper ikke ret meget. Ej, jeg vil have en smøg. Ej, et lille hoved, du har. Skal vi ikke høre noget musik? Jo. Har du fornemmelse, at man kan glemme min underbukser? Det kan man ikke. Jo, det kan man faktisk godt, men det kan man ikke se rigtig se på filmen. Der kan man bare se sådan et lille stykke hud, der er der. Der, kan I se lige der, ikke? Tykke mennesker. Det er faktisk min hofte. Ja, det er stadigvæk hud. Se fedt. Der er faktisk lidt fedt her. Ja, se fedt. Det kan jeg sige. Fedt. Det er fedt, du. Hvad skal vi høre? Og du ser bare ekstra fed ud, når du bare sidder og ligger på computeren. Sidder og ligger, det er flot. Når du bare ligger på computeren. Mit ben går op i min delle. Det går rundt. Jeg ser, hun har det, eller hun indrømmer det selv. Ja, men det er ikke vedkommende. Det er ikke ensbetydende mere fed. Alle er fede. Jeg er også fed. Okay, det kan man ikke se på filmen. Hvad skal vi høre? Hvad skal vi høre? Det ved jeg ikke. Guldfisk. Nej, jeg ved det! Jeg ved det! Det er billedet. Ja, hold den. Danny, hvorfor? Jeg var sgu da ikke over, du filmer dig selv. Nærbillede. Du gav mig det sådan her. Kan sgu da ikke... Der var mand, altså. Sådan her. Vi går lige hen og tænder lyset, sgu da. Og så ser folk min lejlighed. Nu tager jeg bukserne sådan nogenlunde. Nej. Ja, jeg ved godt, du er dum. Ja, det går ikke så lige godt. Hvor lang tid kan den filme? Så kan man da i hvert fald se nogenlunde her. En fod! Det kan man sådan set ikke se, men okay. Nej, det kan du ikke. Man kan ikke se min fod. Det er nok fordi chokken er sort. Du er så tyk. Jeg se min film
dem også sin fede fod. Baby! Ej, hvorfor er den her ikke? En baby er lige der. Baby creme. Nej, baby! Du kan kaste mig alt andet. Nej, okay, ikke lige alt andet, den her lidt, men... Okay, nej! Ikke den her. Du kan få lov til at kaste mig den her. Det er fint. Giv mig den lige igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor man Lidt skulle... med. Ja. Er det min eller din? Det. Jeg synes ikke, det er sjovt, at den ikke er her. Hvorfor det? Det ved Den lugter sjovt. Så går jeg bare på min profil og finder en stang der. Det vil du ikke vide. Men jeg kan ikke finde den alligevel, så det kan Det er ikke så godt, det gør sådan noget, vel? Nej. Mm. Men den kan vi også lave. Ja, det er lang tid siden, vi har. Jeg tror i hvert fald, det er den, der er på der. Gaga. Ej, det er ikke det gaga, det her. Gugu gaga. Hallo, det skulle da endelig en kunstner, en baby kan udtale. Så kan folk se, hvor dejligt Scott han ser ud på det billede, jeg har sat ind i videoen. Og dig i buttemuskostyme. Så var jeg danser. She's out shopping. She's under me and I'm not stopping. Jeg har virkelig savnet at filme. Nej, ja, Dani. Dani. Skal den igen. Det er det, siger hun er fed. Kan vi så besøge med det der kamera? Hvad? Det kan filme 44 minutter i alt, det ved du godt, ikke? Du kan ikke se på mig. Vi sagde det ikke også det før. Nej! Hvad er det for min mor? Nej, det var ikke mig, det der. Jeg er ikke emo. Slik! Jeg har prøvet den aceton ud i køkkenet. Nej. Vil han vaske? Hvad? Vil han vaske? Smøg. Som er tørre. Ej, der var sådan en underlig ting på Facebook, sådan en status, hvor der stod sådan, hold vejret, kopier den her, sæt den ind på din status. Hvis du kan holde vejret sådan, hele tiden, indtil du er færdig med at gøre alt det, så betyder det, at du ikke er ryger, ikke? Så prøvede jeg. Jeg er åbenbart ikke ryger. Men jeg har fundet ud af, hvor lyden kommer fra på den her. Ej, man kunne lige se vores tykkemandskys. Jeg vil heller ikke lade være. Nej, vi begynder at flække det ikke nu. Fædre. Hvorfor fanden filmer du ikke vores flotte buket? Ej, hvor fedt, man kan se kameraet. Hvad med at prøve at filme vores flotte buket, som vi har brugt enormt lang tid? Et glas i vejen. Var det ikke sjovt, det der? Ej, der kan man tænke lidt bedre. Måske herovre. Ja. Men til gangen læner man ikke også er bange for at falde ned. Jeg vil helst ikke falde ned. Nej, kom nu. Kun hvis du også falder sammen med mig. Nej. Puha. Den her video bliver længe på Facebook og YouTube. Og en dokumentarfilm om os to og vores nederen liv. Hvad? Og en dokumentarfilm om os to og vores nederen liv. Ja. Yeah. Vi har ikke noget liv, det ved alle. Det lød klamt det der, mand. Hold da kæft. Så kan vi høre på minikoncert fra Christoffer. Men fuck ikke Christoffer.